Vi har før, når vi holdt arrangementer, inviteret i Outlook, hvilket har givet os en masse bøvl i forhold til tilmeldinger, og derfor så har vi haft brug for et professionelt system, der kunne håndtere vores arrangementer. Systemet er lavet 100% op til de forventninger, vi havde. Det har givet os et meget større overblik i forhold til ankomstregistreringen, når det er, vi sender invitationer ud til netværksmøder, og det er nemt og uskueligt for vores medlemmer i forhold til de arrangementer, vi holder. Min bedste oplevelse i forhold til support hos Conference Manager er klart den personlige support, jeg har fået. Det er altid gået hurtigt, og hvis jeg har brug for hjælp, så får jeg svar på de spørgsmål, jeg nu end måtte have. Jeg kan helt sikkert anbefale Conference Manager til andre virksomheder, som har brug for et system, der er nemt og overskueligt i forhold til registrering af deres arrangementer.